Jeg er egentlig bare sådan, som jeg er som person privat, nede på jorden, og man kan stole på det, jeg gør og siger. I den sparsomme fritid, jeg har, der lykkes det mig en gang imellem at komme ud på golfbanen og få lidt frisk luft. Det er en stor beslutning for langt de fleste at gå ud og købe en bolig. Det at være med til at bringe den i den rigtige retning, det synes jeg er meget, meget spændende. Og når det så lykkes i sidste ende, så giver det mig en form for lykkefølelse omkring at have gjort noget ekstraordinært for folk. Jeg startede i ejendomsmæglerbranchen i 2006. Jeg har altid haft med salg og servicering og rådgivning at gøre. For mig var det naturligt at bevæge mig i ejendomsmæglerbranchen, der altid har fundet det ret interessant. For mig betyder det rigtig meget at have det rigtige team omkring mig. Det er jo en stor del af mit liv, jeg bruger på at arbejde. Det betyder også, at det er vigtigt for mig at have nogen omkring mig, som jeg synes, jeg har det godt med og har en god dialog med. Så er jeg gift og har to skønne drenge på 11 år og 6 år, som jeg selvfølgelig bruger min tid på, når jeg ikke er på arbejde. Jeg vågner op hver morgen med et smil på læben og tænker, nu skal jeg på arbejde igen, og det glæder mig rigtig meget til. Jeg hedder Tommy Sørensen og er indehaver af tre Danboligbutikker i Roskilde Lejre.